Danish Kroningsdag! Danish Kroningsdag! Sidst godder og porten åbnes nu. Det havde jeg da nærmest glemt i ku. Og tænk, vi har talentner til en fag. Det slut med, at flaget står på halv. Det er ikke en valg selv før der valg. Nu har ikke mørkt og stille. Det bliver mærkeligt at få gæster, men jeg skal nok få det lært. Jeg er verdens mest parate vært, for jeg har ventet alt for længe på at danse natten lang. Ny musik fra nye strenge, snak og latter, lys og sang. Jeg har temmelig meget luft i maven, så der sker i hvert fald. Ja, jeg var ensom alt for længe. Nu er det overstået. Jeg glæder mig til at hilse på hver og en. Den eneste ene. Hvem ved? Når jeg får den fine kjole på og finder det rigtige sted at stå, på en gang graciøs og nonchalant, så ser jeg ham pludselig lige der. En høj og charmerende kavalier, og får en helt afdeling så godt hang. Men vi fortalte grint i timer. Det er mærkeligt, at jeg tør. Det har jeg jo aldrig prøvet før. Jeg har ventet alt for længe på lidt sjov. At tro, det bliver ikke, men jeg har drømt om det så længe. Det er en chance, jeg må tage. Luk ingen ind, lad ingen se. Kæmp alene, som du forpligtet til. Luk af hver dag, og liv der kan et fejltrin, hvor jeg mister al kontrol. Det er en dag, der kræver mod. Jeg klarer, jeg tager imod. Så er det overstå. Træk ikke pinen ud. Vakler porten op og sig, værsgo. Ikke sidde.